Ja, det er godt nok med sol, men med måde, alting godt. Jeg synes, den er behagelig. Behagelig? Den går folk til hovedet og gør dem tålige. Og pigebjørnen lige bliver pjattet og foretager sig forskellige ting. Hvis de forstår, hvad jeg mener. Og nu er Rakel kommet op, og de lømler og hertoger, de tømmer min jagt for vildt. Jamen, det må de da kun gøre noget ved. Jeg har gjort alt, hvad jeg kunne. Er det sandt, Johanne? Jeg har gjort alt, hvad der står i min magt. Jeg har skudt saltpatroner i rumpen på deres bastarder af nogle kødere. Ja. Og jeg har meldt cykelsmeden til politiet. Han har forrettet sin nødtop på vores hvide havebord. Men der er ikke noget at gøre, sagde betjenten. Loven kan ikke gøre noget uden beviser. Kun en lort kan lave sådan en lort, sagde jeg. Men der er ikke noget at gøre, sagde betjenten. Okay. Det skulle lige have været dengang, jeg var landbetjent. Ja. Nå, jeg må videre med mit vej. Johanne! Har du set amerikaneren? Han har rendt rundt med fiskenet. Aha. Han har lige stået her og gjort sig til, og så render han og slæver rundt på, at jeg så noget. Jeg skal komme efter ham. Nej, så, pjat. Tilbage.